Børnehavetiden også ved at slutte for dig, og der venter nye udfordringer i skolen. Så du har nogle rigtig gode legekammerater hernede i børnehaven, som du leger med dagen lang. Du har en god fantasi, og du er god til at finde på lege. Så kan du rigtig godt lide at fjolle, og du kan rigtig godt lide at lave sjov. Og det kan du både med børn og med voksne. Men du kan faktisk også godt tåle, at vi laver sjov og driller dig lidt. For eksempel når vi siger, at du godt kan lide sikkerhedstroms. Så har du altid et frækt drilleglimt i øjnene. Og selvom du sidder musestille, så vil du altså få de andre børn til at vide. Når vi sidder og spiser, så spørger du mange gange om, hvor lang tid der er til vi er færdige med at spise. Hvor mange minutter det er, hvor mange sekunder det er. Og det er nogle gange nogle svære regnestykker for mig. Og nu er det ikke længere nok, at jeg svarer dig på dansk. Nu kræver du også, at jeg svarer dig på engelsk. Så Arthur, for Søren, det er godt, du skal i skole. Og du får også en medalje. Og din mappe. Og mappe, vær så god.